Skal du til at vågne lidt? Ja. Ja. Nu smider du af den. Come on. Yeah, hej med dig, hej. Åh, du vågner. Yeah. Hej med dig. Sikke en lur, du har taget. Hvad sikke en lur, du har taget? En kæmpe lur. Du må være sulten. Nå, du må være sulten. Du fine smil, du har. Du. Goddag. Ja. Skal der have noget rigtigt at spise? Okay.